Heyo alle sammen, og velkommen til HuniePop. Oh yeah. Hvad det hedder? Jeg har lige nogle ting, jeg skal lige have sagt først. Jeg har kommet til at miste mit safe i HuniePop. Ja, yeah, fuck my life, jeg ved det. Jeg har haft en virus på computeren, og jeg har rebootet min computer og alt muligt, bare på grund af, at jeg fucking installerede et gyserspil, der hedder Silent Hill 2. Og det er gået bare helt galt, og det er helt fucking helt smadret, og holy shit, man. Så ja, yeah. Jeg mistede mit safe game, goddammit. Så nu starter jeg så om igen, og jeg har spillet lidt. Jeg optager ikke lige fra starten af, men jeg har i hvert fald spillet lidt med og fået nogle hjerter af Nike og prøvet at komme det op, jeg var til. Jeg tror nok, at jeg mangler kun lige et hjerte mere, og så kunne jeg, hvad det hedder, være sammen med Nike, eller hvad fanden nu kan jeg kalde det. Jeg ved det ikke. Ja. Yeah. Lad os snakke med hende. I kind of doubt you'll get this, but I'm gonna ask anyway. Which of the seasons is the one I like the best? Oh shit. Jeg mener nok, det var vinter. Nope. Wait, no. Oh. That's actually right. Yay. Wow. Yay. Okay, jeg vil så vente til næste dag, at jeg kan date hende og få nogle hjerter og sådan. Jeg kommer til at klippe nogle gange i det i videoerne, fordi jeg tror, at det kommer til at tage lidt tid at komme op igen med de hjerter, jeg har haft i de andre sidste videoer. Men ja, lad os nu se. Lad os tage den næste pige. Hvem er Lola? Hun er i barn lige nu. Oh, hi. I'm glad you showed up. Yay. Okay. Lad os tage en date med hende. Just kidding. Oh, okay. Puha. Jeg har aldrig oplevet en pige siger nej tak, faktisk. I det her spil. I can't decide what I want. I'll just get what you're having. Okay. Jeg tror ikke, jeg kender hende så godt, men lad os bare prøve. Hvorfor ikke? Ej, mand. I'm sorry, but I expect a little more than that. Shut up, bitch. Hej, okay. Det er altså hårdt at score piger. Oh, this is gonna be fun. I'm gonna quiz you. Do you remember what my last name is? Oh no. Benette? No, not exactly. Fuck. I just had a really good question in my head. Shit. Wait, got it. What do you see yourself doing in 10 or 15 years? Oh shit. Still working my ass off to get what I want. That's what I like to do. Oh, okay. Det var hun gerne. People's ambitions these days. Vil du have noget drik? Cheers. Nå. Hvad lever jeg? Den skulle jeg ikke have brugt. Den skulle jeg have brugt til en anden pige. Okay, sådan der. Hvad det hedder? Jeg har lige spillet på noget af den her safe her. Den nye her, og er nu kommet på 4 hjerter med Nike. Så jeg mangler kun en lille tilbage. Oh yeah. Så ja, jeg håber det er okay, at jeg har klippet lidt i det, og ja. Det gjorde jeg bare, fordi jeg føler, at det måske kunne være lidt for kedeligt at se for jer. Men jeg ved ikke. Nå, lad os komme videre. Jeg har fået en eller anden mail her, og og jeg mener nok, jeg har vist det. Åh, okay. Awesome. Og ja, så jeg kan lige vise de her billeder, hvis der de ikke har set den. Men den fik jeg, fordi jeg var i date med læreren her, og ja, jeg mener nok, jeg har vist jer de fleste af dem. Hvis du var interesseret i at se dem. Og hende der pornostjernen. Så ja. Så lad os tage en date, fordi nu er det aften, og jeg håber, jeg kan få det sidste hjerte der. So, yeah, awesome. There's creeping on another team. Let's get in here. Nå, den her. Holy shit, den er lidt dyr, men hvad gør man? Jeg kan få en pige med hjem. Okay. Og en... Hvad med en drinks? Jeg håber, hun kan lide det. Ej. Put that shit away. Hey. Jeez. Come on. I really appreciate it, but you don't have to like buy me stuff. Yo, let's go. Shit. Where the fuck did you find this? GameStop. Okay. Oh, no, nej. Hvad lever jeg her? Her. Fik jeg ikke en gave? Nå, nej. Fik jeg så unlocket noget af en? Ah, okay. Tag noget ordentligt tøj på. Ikke pyjamas, skal man ikke have på. Sådan der. Ja, jeg tror bare jeg tager en date. Okay. I guess that's fine. I mean, if you really want to go. Of course. Oh yeah. Well, it's not an arcade, but I guess games are games. Oh yeah. Okay. Let's try that. Og den der. Og den der. God damn it. I'm sorry. Again. What the hell? This is why I don't bother with guys. Oh yeah. Det er trist. Men hun er glad igen. Hvor der er noget at drikke nu? Okay, okay. Ja, hvorfor ikke her? Okay, lad os snakke med hende. Maybe this is kind of personal, but what's more important to you? Looks or personality? Looks. Okay, nej. Looks don't do much for me if you're a piece of shit inside. Tell me about it. My friend Audrey is hot, but she's such a bitch. Such a bitch. Oh hey, thanks for showing up. Oh yeah. Party here. Okay. Wanna lie? Yes. I was just about to ask you for a drink. Oh yeah. You read my mind. Oh yeah. Okay. Okay, et glas mere. Jeg vil købe et drink til en. Hvem? Whisky. Er det for meget? Oh man, too good. I could get wasted off these so fast. Okay. Og så køber vi en gave til hende. Så burde vi da helt sikkert godt kunne vinde den her date her, håber jeg. Jeg vil ikke bruge for mange penge. Den her. For real? Yay. Oh my god, I can kiss you. Oh shit, yes please. Nå, okay. Okay, jeg skal lige se. Nå, holy shit. Okay. Det er fint. Lad os tage en date. First date? Nå, jeg tror det var en flere. Okay, nu håber jeg denne gang, at jeg kan vinde daten. Det burde jeg. Hvis ikke, så går jeg hjem og græder. I am not getting on that thing. Ah, fuck. Oh, I guess I was expecting something else. I'm so sorry. Jeg troede det var helt gik godt, altså. What the fuck? Hvad gør jeg forkert? Hvad med... hvor er dum? Hvad med det her? Jeg må lige se, hvad hun kan lide. Hvad med, at jeg gør det her? Så er jeg lidt mere... hvad skal man sige? Stærkere eller bedre, hvad man skal sige. Hvad med den her? Ikke mere? Nå. Okay. Det her, det er vin. Lad os snakke med hende. Åh, oh, fuck. Sommer måske? Det tør jeg ikke gøre. Åh, oh, ja, okay. Yay. Hmm. Roins favoritsted. Åh, oh, okay. How tall are you? I wish I was taller. I'm only 5'4". Oh, okay. Der er kyerne. Men jeg venter. Jeg tror jeg tager Aiko først. Jeg tror jeg tager kyerne om natten. Okay, lad os tage en date. I suppose you've earned it. Yeah. Nu håber jeg. Men det var vel også finere, at Chris taber. Wow. Okay. Det kan jeg godt lide. Nej, what the? I'm sorry. Not bad. Not bad. Sådan der. Okay. Wow. Nej. Jeg hader de hjerter der. Jeg synes, de bare skulle fucking dø. Yay. Nej, fuck off. Wow. Jeg sletter alle de her Pokémon hearts, jeg hader dem. Yay, beautiful. Sådan der. Hmm. Og den her. Oh yeah. Hun kan godt lide de her røde her. Wow. Hvad så hvis jeg tager den her? Wow, holy shit. Yay. Så mange af dem. Holy shit. Nej, lad være, lad være. Oh my goodness. Wow. Og jeg har dog nok snakket med hende. Holy shit. Jeg ved ikke, hvad jeg har gjort. Jeg har ikke snakket med hende så meget. Men ja, hvad kan jeg vælge? Og her. Der. Hov, nej. Der. Åh, oh, shit. Det der er så tæt på. Det hjælper ikke en skid. Okay. Det er bare den her. Yay. Åh oh, ja, yeah, heldig. Jeg er så glad nu. Eller noget. About time a man who knows what he's doing shows up in my life. Oh yeah. Oh, holy shit. You're here too? Cool, oh, man. Shit. Cool, man. Okay, lad os hænge ud sammen. Oh shit, hvad er det? Ah, står der og hygger sig. Awesome. Oh shit, okay. Hvad laver hun overhovedet med det tøj i diskoteket? Nå, okay. Lad os give noget drik, helt seriøst. Lad os give noget drik, jeg tror hun er humør til det. Mm. Og jeg har humør til at give alle mine penge. Nå, okay. Okay, that was pretty strong. This is more like it. Ah, awesome. Okay. Og som I kan se, jeg har faktisk alle hjerterne til Kyana, men hvad det hedder, jeg fik det om dagen, og der kunne man så ikke have sex om dagen. Det er noget man skal have om natten eller aften, tror jeg. Så lad os prøve, at vi kan få sex i nat. Nå. Jeg tror også, jeg vil give hende en gave. Den her. Wow, dyrt, men jeg køber den. Og jeg køber den her. Og den... Åh, fuck nej, jeg skal lige passe på. Okay. Nej. Yay. Lad os føre den af. Nej, jeg ved ikke engang, hvad hendes alder er endnu. Det er det eneste, jeg ikke ved. Okay, det er noget nyt. Åh, det der, det er nyt. Lad os bare tage det. Okay. Hvad mere? Hvad kan jeg ellers mere give hende? Åh, vent. Hvad kan hun overhovedet? Sådan talent og romantisk. Okay. Hvad så, hvis jeg... giver noget mere... talent? Nej, come on! Jeg mangler bare lige lidt mere endnu. Okay, hvis jeg snakker med hende... Surprise question! Since you're already staring at them, can you tell me what size my chest is? Oh fuck. D? Nej. Really? Come on. I'm sorry. I've got an idea. I'm gonna quiz you. It'll be fun. I bet you can't recall my favorite color, can ya? Oh fuck, jeg kan ikke huske det. Nå, det var rigtigt. Jeg var helt i tvivl. Det var også tæt på. Sådan der. Nu har jeg. Okay. I hvert fald lidt mere. Okay. Lad os... Jeg vil lige købe noget mad. Yay. Okay, lad os... Den sidste date. Yay. Okay. Please. Lad mig vinde den her date. Så jeg har... Ja. Ej, jeg ved ikke. Holy shit. Holy. Jeg kan godt lide Kyana faktisk. Hun er meget sød. Så. Lad os. Jeg smadrer lige de her. Sådan der. Yay. Der. Oh shit. Okay, meget tæt på. Rigtig meget tæt på. Please, come on. Hey. Nej. Fuck af. Jeg skal ikke ødelægge mit liv. Okay. Kun en tilbage. Oh my fucking god, man. Fuck. Friendzone forever. Maybe we can try again another day. Okay. Oh my fucking god, man. Jeg fejler bare alt. Friendzone forever. Oh. Feels. Okay. Fuck this shit. Jeg kan gøre det. Jeg ved ikke hvornår, men jeg skal nok. Jeg skal nok. All right, Big Shot. Let's see if you can answer this. I'll be surprised if you get this one. My birthday. Holy f... det kan jeg ikke huske. 3. august. Nej. Jo, det var bare en joke. Nej, jeg vidste det sgu da godt. Hvad snakker du? You remember my last name, don't you? Fuck. Jeg kan ikke engang huske det. Kan jeg ikke lige google hurtigt? Okay, nej. Det er snyd. Kan man ikke ringe til en ven? Nå, okay. Holy shit. Det var godt. Holy shit. Oh my god. Jeg var helt ude. Sorry. Jeg vil gerne snakke med en mere, men... Nej. Lad os tage Billy. Good night.